Hej og velkommen til den her video, som jeg lavede, da vi igen lukkede det hele på grund af corona. Den har jeg lavet til mine elever i håndværk og design. Til dem følger der selvfølgelig en masse andet med, som der ikke er med her i den her video her. Men måske så kan du blive inspireret til at lave en lækker drømmefanger her, mens du også sidder derhjemme. Når I sådan skal ud og finde grene til jeres drømmefanger, så er det jo rigtig godt at gå i nærheden af sådan nogle gode, store, høje træer, som dem I kan se her i baggrunden, eller ude i haven måske bare. For lige nu, når det har blæst så meget her, så er der rigtig mange gode nedfaldsgrene. Og de skal jo ikke være særligt tykke, dem I skal bruge, men det skal heller ikke være sådan nogle, der knækker helt vildt nemt. Og afhængig af, om I laver dem runde eller trekantede, eller hvad I nu kan finde på, det bestemmer I jo selv, så gå efter nogle grene, der godt kan tåle at blive bøjet lidt, uden de knækker. Og det kan man jo nemt lige finde ud af ved lige at sådan bøje lidt i dem. Så grene, det er det første, I skal ud og samle. Gå en god tur nu her, når du er ude og samle grene. Man får alt for lidt luft, hvis der man bare kun sidder hjemme, mens der er corona. Jeg har fundet en masse ting frem her, som vi kan bruge til vores drømmefanger. Og først så vil jeg lige vise sådan et meget enkelt drømmefanger. Projekt, som Leia og jeg vi har lavet her sidst, der var corona-nedlukning. Der har vi simpelthen været ude på stranden og fundet en gammel gren her. Og så har vi sat perler på blade, og bladene, dem har vi malet med glimmerlim. Og så har de bare hængt og tørret, og vi har malet med alt muligt forskellige glimmerlim på. Og på bladene, der har vi bundet en snor, og snoren den har vi trukket flere perler på, og så til sidst bundet fast herop. Og så kan den ligesom hænge og være sådan et dekorativt element. Men den drømmefanger, vi skal lave i dag, det er jo altså ikke sådan en flad drømmefanger. Sådan en her må du selvfølgelig også gerne lave, men den jeg vil vise, hvordan vi laver, det er en trekantet drømmefanger. Jeg har fundet nogle pinde her ude i skoven, som man godt kan bruge. Og måske kan man bare lige brække af. Sådan der. Se, så skal jeg brække alle dem her af. Kan du hjælpe med det? De skal brækkes af. Dem skal vi ikke bruge. Så tror jeg, vi brækker den her. Så skal vi brække den her af også. Så er den nok lidt for tynd her. Sådan der. Godt. Nu skal vi lige se, hvad for nogle af dem her, der er bedst nu. Dem her, de er lidt tynde. De er lidt for tynde. Dem der, de har en god tykkelse. Så skal vi lige se, om vi har en mere. Jeg tror, vi har det. Har den her samme? Nej, den her, den har nok nærmere samme tykkelse. Sådan. Se. Sådan. Så det her, det skal vi ikke bruge. Det ligger vi lidt væk. Også chip. Se her. Så skal vi have lavet også en trekant. Du er godt nok god til at hjælpe. Se. Den her, den er alt for lang. Kan du se det? Hvis vi skal lave en trekant. Så den her, den er alt for lang. Så hvad skal vi have pille? Dem skal vi også bruge her. Så her, der knækker vi lige lidt af her. Sådan der. Godt. Se, inden vi skal mere nu, så skal vi finde ud af, hvordan vi skal få dem til at sætte sammen. Så skal vi finde noget garn at sætte dem sammen med. Og vi har jo alt muligt hernede i vores gode kasse. Hvad for nogle farver skal vi bruge til, tænker du? Jeg kan godt. Skal vi bruge sådan nogle gode farver her? Ja. Nogle vilde farver. Og den der måske. Hvad så med den her? Skal vi bruge den nu? Og den her kan vi tage på. Ja, den kan vi også godt tage på. Den er god. Men hvis vi skal have den på, så skal vi nok også have lidt af denne her på, ikke? Ja. Har vi alt det gode nu? Jeg har fundet en lille kanin hernede ved dit garn. Sådan der. Det er heldigt, at du havde en kasse med garn, jeg måtte låne. Og se, her der har vi lidt bånd, vi måske skal bruge senere. Kaninen kigger på. Det ser sådan der ud. Og vi har også noget brun garn eller bånd. Man kan også bruge gavebånd. Sådan noget, man bruger til at pakke julegaver ind med. Men det har vi ikke lige noget af. Og så har vi fundet lidt tyld, fordi vi ikke kunne finde nogen fjer. Men vi har faktisk også nogle grænkogler, vi kunne bruge, hvis vi fik lyst til det. Så først, og prøv at se dem her.
Det ligner små orme. Ja, jeg har gode ude i børnehaven. Har I sådan nogle store nogen ude i børnehaven? Ja. Ja. Dem her, det var lige så nogen, jeg fandt, som jeg tænkte, dem kan vi godt bruge. De er for gode til at smide ud. Det er ikke skrald. Det kan komme i en krægerkasse. Nå, nu skal vi have bundet grenene sammen her. Så jeg tror, vi tager den grønne her, for den er lidt tyk. Og så klipper vi lige nogle stykker her. Sådan her. Og de skal bare lige være sådan, så man kan binde dem. Vi starter med at binde heroppe i den ene anden. Prøv at se her. Når man skal binde sådan noget træ her. Så man binder rundt om. Og så skal man altså nu her til lige at binde lidt i noget krydsværk her. Så jeg slår nedenunder. Jeg kan godt lide gul. Ja, det ved jeg. Du kan godt lide gul. Det kan jeg også godt. Det er vores yndlingsfarve. Ja. Hvor er du blot. Du er god som din telefon. Du er god som min telefon, ja. Sådan der. Nu er vi viklet lidt rundt om. Så binder jeg tre knuder oven i hinanden nu. En. To. Tre. Sådan der. Og så tager jeg lige min saks og klipper af, ikke helt inde ved knuden, men næsten inde ved knuden. Sådan der. Nu har vi spidsen sat fast, så skal vi have bundet det her ned fast til vores trekant her. Jeg tror, vi starter herovre med mig. Se her. Først så binder jeg en gang rundt om. Sådan der. Og så vikler jeg op og rundt. Sådan der. Jeg kunne vikle over rundt om den anden og rundt om. Sørg altså bare for at få viklet en masse rundt om. Bum. Sådan der. Så er det vist viklet meget godt fast. Sådan. Man kunne faktisk også lave en firkant, hvis man vil. Det behøver jo ikke at være en trekant. Og hvis grenene de gode bøjelige, så kunne man også lave dem rundt. Det er godt, du hjælper mig, når jeg skal lave sådan en opgave her til skolebørnene. Og vi har jo samlet alt muligt godt herhjemme. Kan du vise nogle af de perler, der du har? Kan du vise nogle af dem? De nye perler. Ja, der er lidt nye perler der. Det er sådan nogle træperler. Dem kan du ret godt lide. Men du har jo også nogle perler her, ikke? Det er dem, du bruger til perleplader, da du var lille. Men nu er du stor, og nu bruger du de små. Så skal vi have bundet den sidste ende sammen her. Sådan der. Nu bliver det til en trekant, kan man se. Har du glædet dig til at være med til at hjælpe med at lave det her? Hva? Du er god til at være stille imens, synes jeg. Binder lige. Hvor mange knuder var det, vi skal binde? Kan du huske det? Helt mange. Helt mange, ja. Vi skal binde tre. En, to. Og det. Tre. Godt. Så det, vi skal bestemme nu, det er, når den skal op og hænge. Skal den så vende den her vej? Eller den her vej? Jeg tror, den skal vende den her vej. Og man skal også bestemme, om man vil have det her til at se sådan der ud, eller man måske lige vil tage sin saks og trimme den en lille smule. Sådan der. Ja, jeg vil lave den om til nogle små bier. Ja. Jeg tænkte, det første, vi kunne gøre her, det var, at vi kunne dekorere pindene lidt. Skal vi starte med, hvad for en farve skal vi starte med alle dem her? Det må du bestemme, Leia. Hvad skal vi starte med? Den der. Okay. Ups. Tager du den, der faldt ned? Godt. Se, så tager vi et godt stykke af her. Lige så meget, som man kan. Prøv at strække armene ud en gang. Strække armene helt ud til siderne. Hvor stor er du? Helt ud til siderne. Ja, lige så langt, som man kan strække armene ud. Så langt skal den her tråd være. Sådan der. Godt. Kan ikke være farmen? Ja. Så tænker jeg, at nu her, så sætter vi den lige fast heroppe, hvor vi har bundet først. Op i toppen. Og igen, så er det tre knuder. En. To. Jeg ved ikke, fordi jeg var grønne fanger.
Tror du ikke, far, han vil, at vi laver drømmefald? Nej, det har jeg. Kan han, vi laver det. Ja. Far, han sidder oven på arbejde, ikke? Sådan der. Nu kan du se, så klipper vi lige den her i også. Og så, nu skal vi bruge de her snore til at dekorere med. Og en nem måde at gøre det på, det er simpelthen bare ved at køre sådan rundt og vikle det på forskellige måder. Sådan her. Jeg tror lige, jeg vil have sat en perle på her. Så finder jeg lige, hvad for en perle. Det skal ikke være de her træperler endnu. Det måske være sådan en gul perle her. Tror du, den kan komme på? Tror du, den kan det? Det tror jeg ikke, den kan. Jeg tror, vi er nødt til at tage nogle af de her. For vi har ikke nogen nål lige nu. Ved du, om der ligger en nål dernede et sted? Næsten har ikke nogen nål. Og har næsten ikke nogen nål med? Nej. Nogle gange, så kan man være så heldig, at man lige kan få det igennem sådan en perle her, uden en nål. Se, jeg brugte bare enden af en pensel til at stoppe igennem med. Sådan der. Og se her, så vil jeg have... Ja, men jeg har gjort i de perler, jeg har fået næsten i de her runde perler. Ja, du har simpelthen været så heldig med den næse der, hva'? Se. Nu fik vi lige sat en perle på her. Det var ret fint, ikke? Skal vi have flere på? Jeg tror, de der gamle hammerperler, som vi har brugt til perlepladerne, det er de bedste til den her snor. De her? Nej, den her. Vi prøver at se, det var dem, hvor vi bare lige kunne bøje tråden eller garnet, stikke det ned igennem, og så kunne vi få det så langt igennem, som vi kunne, og så kunne vi tage en pensel og stoppe det resten af vejen. Sådan der. Det er altså heldigt, at du lige er hjemme, så du kan hjælpe mig. Ellers må jeg være langt til i børnehaven, ja, sammen med dem. Ja. Så, ja. Se, nu skal vi bestemme. Skal der en perle mere på mig? Jeg tror, det kan være nogle andre perler. Du skal ikke være nogle andre perler, fordi dem har vi desværre ikke. Der passer hullerne ikke. Der er hullerne for små i forhold til, at vi ikke har nogen nål. Og vores garn er så tykt. Sådan der. Prøv lige at se, om vi kan stikke det igennem. Sådan. Den skulle hernede og bindes fast. Så tror jeg, at vi stopper med den her. Og når man skal binde knude på denne her nu, den lyserøde her, så skal man ligesom have noget her til at binde i. Så der gør jeg sådan der. Og trækker igennem. Kan du give slip? Sådan der. Det var én knude. Og så hvis jeg skal have bundet en knude mere, så laver jeg en lykke her. Skal jeg prøve at trække knuden så langt ned som overhovedet muligt. Sådan der. Godt. Og så gør jeg det lige en gang til. Hvor jeg skal igennem her. Så skal jeg prøve på at få knuden helt hernede til. Så jeg strammer ikke, før jeg er helt nede ved den anden knude. Og der bruger min negle her. Sådan. Man kan også bare sætte en klat lim på. Så nu har vi brugt den her først. Begynder det der at ligne noget, hva'? Men vi skal have mere på. Jeg synes, der mangler noget. Ja, det synes jeg da også. Jeg synes da for eksempel lige, at vi skal vælge en farve mere af det garn der. Hvad vælger du for en farve af garnet? Jeg tror, vi kan bruge... Den gule? Nej, den her. Okay, hvad farve er det? Det er pink. Pink. Så er det igen det samme. Så langt ud, som man har arm. Og væk med den her. Se, så denne her, ikke? Der tror jeg, vi gør noget andet. På den her, den er nemlig ikke så tyk. Så der tænker jeg, der kunne vi måske sætte nogle af de her på. Så prøv at se her.
Så vikler jeg lige med garn et par gange rundt om her, sådan så den lige strammer på. Ja, men jeg synes, den her binder en knude. Den skal også nok komme på. Binder en knude her. Så. Ja, så ligner det da, at du har fået gule læber. Det går lige med overskæg. Det bliver jeg far. Ja. Sådan der. Så nu har vi fået bundet en knude på denne her. Og var det sådan her, den skulle hænge, når den hang? Ja. Det tror jeg. Så er vi at have den her ned, så den hænger og dingler her i midten. Kan vi lige prøve først, om det ser godt ud. Eller skal den måske hænge og dingle herfra? Som sådan rigtig, fordi det er jo det, der er med drømmefangere. De har jo alt det her, der hænger og dingler hernede. Ja, men du kunne bruge din lim, og jeg bruger min lim. Ja, men jeg tror ikke, vi skal bruge lim lige nu. Det var jo måske, vi skulle bruge lim. Hvad kan vi bruge lim til? Jeg tror ikke, vi skal bruge det lige nu. Hvornår kan vi bruge lim nu? Det ved jeg ikke nu. Vi ser jo, den her, den, det er jo sådan en, der bliver til efterhånden, som man laver den. Sådan der. Så. Nu har vi lavet den første her, og det er jo, vi har jo ikke nogen flere. Nu tænkte jeg, skal vi så også sætte den anden på? Skal den også være med på her? Yeah. Ja. Så skal vi bare lige se, hvordan den er pænest, når den hænger. Sådan her, den faktisk godt hænger. Ja, men jeg synes, det her gode først. Ja, det er også. Du kan bare godt lide gul. Det er fint. Sådan er. Nu er vi viklet nok rundt om, og så er det de der tre knuder, der vi skal slå. Så det her er altså også lidt af en øvelse, man bliver mega god til at binde knuder, når man er færdig med det her. Og man kan jo lave en, eller man kan lave mange. Det flotte, det er at lave sådan en lille serie på en 2-3 stykker. Det er rigtig fint at så hænge dem sammen og pynte. Hvor skal din hænge henne? Det hænge på et vers. Skal den hænge på et vers? Sådan der. Jeg vil ikke klippe det der af. Ja, nej, det skal vi ikke klippe af endnu. Nu skal vi lige binde en knude her. Jeg vikler den lige to gange rundt om grenen her. Sådan der. Ja. Ved du hvad, du kan ikke tegne på tavlen, mens det er, at jeg laver det her til børnene. Oj, der fik vi rykket med kameraet. Prøv at se her nu. Det er godt på vej til at begynde at ligne noget. Se, den her, den synes jeg, den er kommet lidt for langt ned. Så kan jeg godt lige trække den lidt her med min negle. Uden. Jeg skal passe på, at jeg ikke kommer til at trække den helt op. Jeg kan godt trække den lidt. Sådan her. Begynder det at ligne noget. Men, vi havde jo også det her flotte gule her, noget tyld, fordi vi ikke har nogen fjer. Se, her, der er det en firkant. Den tror jeg lige, jeg vil rive over, så jeg får sådan nogle lange nogle. Sådan der. Så vil jeg dutte den, sådan. Og så vil jeg tage lidt af den her flotte gule her. Ja. Væltede du lige min? Ja, min lille. Jeg ved ikke, at okay, det er godt. Så vikler vi igen rundt om, ligesom vi gjorde på de andre. Lige viklet et par gange rundt om. Så slår vi en knude her. Men. Hvad er det for noget? Så vi finder den tykkeste af den. Er det guld? Det ligner da lige guld. Hvad er det for noget? Det er bare sådan en almindelig nål her, men den er ikke spids, så man kan ikke stikke sig på den. Sådan. Ja, du må prøve bagefter. Se, nu skal vi lige prøve at se her, om vi kan sætte nogle perler på den her snor her. Det vil nemlig være ret fint til denne her. Det gik ikke lige med den der. Det gik alligevel ikke helt, synes jeg, for så kommer det her jo til at hænge lidt. Må lige se, om vi kan gøre noget ved det her.
Ja, du skal lige vente et øjeblik. Sådan der. Vent et øjeblik, skat. Sådan. Du skal huske, vi filmer jo også samtidig med. Ja, den der, den er gået lidt i stykker. Så ligner det lidt et surfbræt. Ja. Ligner det et surfbræt? Ja, man kan gå ikke. Okay. Godt. Så prøver vi det. Jeg ikke at få det. Kan du huske, du skal være en lille smule stille, mens vi filmer? Det er ikke mig. Jamen, du snakker bare meget. Men har ikke hun her, der gider? Ja. Se, så satte vi en lyserød perle på. Ja. Kan du finde en perle mere, vi skal have på? Hvis jeg tager en orange, hvad tager du så? En pink. Super. Jeg har taget en pink. Ja, det bliver flot, det her. Se her. Jamen, nu har vi dem, der skal på. Nu tror jeg ikke, der skal flere perler på, for så kan vi ikke binde den fast jo. Så binder vi den fast her. Inde med midten måske. Og se, vi skal huske, at den skal kunne hænge og dingle lidt, så vi skal ikke binde den helt op til med perlerne. For så kan den ikke hænge og dingle i vinden. Sådan der. Hvor mange knuder kan du huske det nu? 1, 2... 2... Og 3. 3 knuder. Den er flot. Den bliver da rigtig flot, synes jeg. Nu tænker jeg lige, at vi måske skal bruge sådan et stykke bånd her. Er det næste bånd? Det kunne være et gavebånd og alt muligt, men det her det er sådan noget bånd, man bruger til, når man skal sy fast på noget. Hvad er det her? Øj, den klipper dårligt, din saks. Det kunne godt være, at vi skulle have fundet en god saks i her. Mor, jeg klipper ikke en god. Nej, den skal vi ikke klippe i. Så nu skal vi bruge denne her. Og den kunne vi sætte på her. Og det er jo nu, at vi godt lige kan bruge en lille klat lim. Se her. Man kan også sy det. Men vi bruger en klat lim her. Først så limer vi lige lidt her på den ene side. Sådan der. Og folder ned. Bare sådan, så den ikke har en grim kant. Og så kommer vi lidt lim her på kanten. Og så skal vi have den fast rundt om her. Sådan der. Der kunne man også bare bruge en vinpistol, hvis man har sådan en. Så har vi kommet et bånd på. Det lugter lidt af lim. Det lugter lidt af lim. Det gør det. Så det skal i hvert fald ligge og tørre limen, for ellers så går det op. Sådan der. Presser lige lidt på lidt stykke tid. Så man husker at lukke for limen igen. Hvis man nu var bange for, at det ikke kan holde, så kunne man tage en tråd, hvis man har en tråd tilbage for noget af det, man har brugt før. Så kan vi lave det! Så kunne man også gøre sådan her. Og så lige sy ind igennem. Og sy op igennem igen her. Så. Bønda. Og så tror jeg, at jeg vil have en perle på de her snore her, som jeg har brugt til at sy med. Vil det være pænt med sådan en gul perle her, når vi bruger så meget gul? Ja, der. Men dem skal vi ikke bruge til den her. Vi skal slet ikke bruge dem der til den her. Den her? Ja, men vi skal slet ikke bruge de træfarvede her. Her der skal vi kun bruge dem med farver på. Fordi dem har vi jo bestemt, vi skulle bruge her. Sådan. Så binder vi bare nogle knuder igen her. Og her. Her. Skal vi sy sådan lidt af den på for os? Super. Og man kan blive ved med at pynte og dekorere og pynte og dekorere, indtil man nærmest ikke kan finde på mere. Sådan der. Skal den grønne hænge her nede i bunden måske? Eller skal den være her midt på? Det kan godt være, at vi skal finde to, vi kan sætte på. Jeg tror bare, vi bruger den her helt hissige.
Faldt den ned? Ja, den er blevet væk. Den er blevet væk. Kan du finde en ny så? Bruger vi den her helt hissige lyserøde her? Hvis det nu var et gavebånd, man brugte her, så kunne man bare lime på med limpistolen. Den her. Oh ja, den ser god ud. Hov, det er den forkerte vej, jeg styrer ned i. Ej. Tag en ny. Okay. Og så giv mig den i hånden. Sig til, når du har den. Jette. Det var godt. Så vi syr den lige på her en gang. Og syr ned. Man skal passe på med perler, fordi det triller. Og så tager vi den op her igen. Og se, så har vi vores kant her. Sådan. Og så kan vi binde igen. Hvor mange, kan du huske nu, hvor mange knuder der er, vi binder? Binder vi 2 knuder eller 3 knuder? 3. Godt husket. Nu skal du finde den sidste perle, vi skal bruge. De skal være runde, og de skal have farver. Det må være kriteriet her, for at de kan syes fast på. Hvad med den her blå her? Ja, den er grå. Okay. Se her. Så skal vi have den på hernede for neden. Nu skal du lige tænke på igen, at vi stadigvæk filmer, at man ikke skal råbe. Sådan der. Se så her. Så bliver det sådan lidt pynt, man kunne sætte noget mere bånd på. Det kunne også være her nu, at vi tænker, at vi gerne vil til at pynte lidt. Ved du, jeg tror far han arbejder. Se, vi har jo lidt mere af det her tyl her i denne her farve. Leia, kan du prøve at være lidt stille imens? For lige nu, der snakker du rigtig meget. Se. Den her, den river vi lige over en gang med os i katte. Åh, det kunne vi godt. Og se her. Så kan vi lige binde sådan en her fast herovre. Tager du den der? Så man bare her, der kan man bare nøjes med at slå 2 knuder. Og så tror jeg nemlig også lige, at jeg kan gøre sådan her. Lidt ligesom man kunne finde på at gøre med sådan noget gavebånd. Hvis det var gavebånd, så man måske også krølle. Lave krøller. Sådan her. Se, nu ligner det næsten et blomst. Så for rigtigt at få til en blomst, tror jeg lige, at jeg tager lidt mere. For jeg har også noget lyserødt her. Ja. Se, så binder jeg lige den lyserøde her, den binder oveni. Også bare med 2 knuder. Sådan der. Og river lidt i det her. Den her perle her, den falder hele tiden ned, den vil jeg gerne have blev hop. Det kan vi gøre på flere forskellige måder, men en af dem, det er vi. Og jeg synes jo, der er blevet alt for lyserød, og nu sagde du lige, at den skal være mest gul. Så det vi gør nu, her ved den her perle her, det er, at vi lige binder sådan en dobbelttråd her under. Det skal være noget, der er tykkere end perlens hul. Så derfor så har jeg lagt den her tråd dobbelt. Sådan der, og binder 2 knuder. Så. Og så skal jeg ligesom beslutte mig for, hvordan skal det være. Vil jeg have en lille sløjfe her måske? Det kan jeg lige prøve at se, om jeg vil have det. Hvis jeg kan binde sådan en mikrosløjfe. Det kan jeg slet ikke. Det er for store fingre til. Jeg tror faktisk bare, at jeg klipper den sådan her. Sådan så får lov til at stå og strutte med de her ender her, som jeg så kan vælge at se, om jeg kan frynse lidt op. Det kan jeg gøre ved lige at hive i det med min negle.
Det her, det er sådan en bondgarn, så det kan man ikke rigtig flænse op. Sådan der. Jeg kunne sikkert genpakke kunder på. Hvor skal den være henne, tænker du? Skal den være her? Mangler der noget her? Mm. Og ved du hvad, så tænker jeg lige der, fordi jeg synes, vi har brugt det blå her en lille smule, men ikke nok. Jeg tænker lige, vi kan klippe et lille stykke bånd mere her. Og se her. Kunne vi binde en knude på her først. På båndet. Så vi binder en knude med tynden uden på båndet først. Og så binder vi bagefter. Og det er midt på båndet, vi har gjort det. Binder vi bagefter en knude på båndet. Og sådan her. Så skal vi lige sørge for, at det her bånd her, man måske lige kan få det til at frynse lidt op herude i siderne. Prøv at se her. Jeg bruger bare mine fingre til ligesom at hive lidt i det hele. Sådan der. Og så kan vi binde den fast her. Der er sådan en lille knast, der går ud. Så hvis jeg binder nedenunder den, så vil den ligesom kunne glide lidt ned. Men hvis jeg binder lige ovenover knasten, så bliver det herop ovenover knasten. Eller grenen, eller hvad man skal kalde det. Sådan der. Jeg binder to knuder. Så skal jeg lige bestemme mig til, hvordan det skal se ud. Så tror jeg faktisk lige, at jeg vil prøve at se, om jeg kan få det hele om at ligge heromme ovenover denne her. Så det er et rigtig knudeprojekt, det her. Så igen, ligesom før, så prøver jeg at se, om jeg kan dele mit tyld lidt op. Sådan der. Nu tænker jeg, vi skal prøve at lave en, der er lidt mere natur med nogle grankogler. Vil du være med til det? Men jeg kan ikke hjælpe dig endnu. Jeg skal nødt til at lave den her først, så kan jeg hjælpe dig. Ja. Og ikke nogen sagde det så på langt med her. Øj, det her det var en stor en. Hov, kan jeg se den så der. Så har vi en gren igen her. Og den her gang, så tænker jeg, at det kunne være lidt mere naturagtigt. Så der tager vi kun det her sådan lidt naturbånd. Jamen, den skal vi ikke bruge, den er alt for meget stykker. Den skal vi ikke bruge. Grankogler og de her perler her. Og skal vi finde sådan en farve her, der er god sammen med noget natur. Tænker jeg, at den her måske, eller denne her. Hmm. Eller måske endda, har den her. Den røde, den tager lidt af væk. Sådan. Det var godt, skat. Se, nu skal vi have bundet grenene sammen. Der ligger en. Jamen, den er lidt gået i stykker, ikke? Og denne her gang, så tænker jeg lige, at vi gør noget med grenene, inden vi binder dem sammen. Nu pynter vi lige grenene lidt. Så prøv at se her. Så tager vi lige den her først. Øj, bliver det svært at holde tålmodigheden nu? Jeg vil stoppe nu. Ah ja. Prøv at se her. Du kunne starte med at finde en farvegarn og vikle rundt om den her. Hvad skal det være for en farve? Var det den her? Øj, pas på kameraet igen. Var det den her farve her, du rigtig godt kunne lide? Skal jeg binde en knude? Nej, ikke. Okay. Ja, jeg finder en side. Se her. Jeg har kørt inden, jeg har bundet. Den har jeg kørt ind her.
så drejer jeg, samtidig med at jeg holder garnet stramt, så drejer jeg. Og når jeg synes, at jeg er færdig med at dekorere med den her farve her, så klipper jeg. Nu skal du lige vende. Jeg vil gerne hjælpe dig, men jeg skal lave det her til børnene først. Så vil jeg hjælpe dig bagefter, så du skal sidde og vente lidt. Ja. Så du skal vente lidt og være stille imens. Sådan der. Så skal jeg bare ind her og have bundet en knude. Og det med at binde en knude, når man kun har en snor, der kan man lægge en finger under, og så kan man tage lykken igennem her. Eller tage tråden igennem lykken, man har lavet om fingeren. Så har man bundet en knude, og vi kan ikke binde så mange knuder her. Så må vi gøre det, vi kan. Og fordi jeg gerne vil vikle lidt mere snor om, så lader jeg min tråd hænge. Og nu skal vi prøve at se her. Tænker jeg vil have sådan en grankogle her. Det kunne måske være ret fint at have siddende lige her. Så den får lige. En god plat universal lim her. En rigtig god plat, skal jeg skynde mig at sige. Sådan der. Rundt om hele kanten der. Jeg skal huske, hver gang jeg har brugt lim at sætte låg på, fordi sådan noget universal lim her, det er flydende. Sådan der. Og man har gjort det her. Ej, du har god tålmodighed, skat. Så klipper jeg lige en tråd igen, hvis jeg kan. Den skal jeg have klippet inden. Du må vente, fordi lige nu der skal jeg være færdig med den her først. Kan du være sød og vente og være stille imens? Jeg vil hjælpe dig lige bagefter. Så vikler jeg lige den her rundt om her. Sådan her. Og sådan der. Og så må jeg ikke kan vikle mere her. Så skal jeg have slået en lille knude. Og her er der altså med at være rigtig forsigtig, hvis man bruger sådan en grankogle her. Jeg har kæde igen her. Det er flot, skat. Den sidder vi fast på din gren lige om lidt. Må jeg låne saks nu? Du må gerne låne saks nu, men det er ikke sikkert, at den kan klippe. Det tror jeg, det er så nemt. Og nu vil jeg gerne have bundet min grankogle på her. Og jeg binder den på sådan cirka lige her. Og nu, hvor jeg binder den på her, det kunne også være en perle, jeg sat på, eller et eller andet andet. Så slår jeg tre knuder. En, to, tre. Nej, den kunne ikke. Ved du hvad? Så hvis jeg lige låner den her, så skal jeg hjælpe dig med at klippe bagefter. Og så klipper jeg lige min tråde her. Med den. Saksen, der bliver dårligere og dårligere. Hvorhen skal der klippes lige der? Sådan der. Værsgo. Skal jeg så binde en knude her, sådan, så du kan vikle? Sådan der. Så kan du vikle garn rundt om pinden. Sådan. Se. Nu begynder. Ja. Men når jeg har lavet den her, som der skal laves færdig til klassen, så vil jeg hjælpe dig bagefter. Skal vi aftale det? Sådan. Så tror jeg, den skal vende sådan her. Godt. Så har jeg noget tynd her, som jeg vil vende lige nedenunder. Og hvis det bliver sådan, så man tænker, nej, jeg kan ikke se sandsturen derude lige. Hvis man tænker, at det her, det bliver, jeg tror, det er færgen, ja. Hvis man tænker, at det her, det lykkes ikke, det blev ikke så fint, så finder man det jo bare af. Hvad er det jo ikke? Og så finder man på noget andet. Og nogle gange, så bliver det først fint, når man har fundet på. Nogle gange, så er det først fint, når man har fået bundet en 3-4 ting på. Prøv at se her. Med den her, der vil jeg lave lidt ligesom sådan nogle ballerina-sko, hvor man lige binder sådan lidt
sådan her. Og når jeg så ser på det, så ved jeg ikke helt, om jeg er tilfreds med det alligevel. Sådan her. Nu får vi at se. Jeg kan binde af. Det var ikke mig. Det var dig. Var det mig, der sagde sådan? Var det ikke dig? Nej. Okay. Det var heller ikke mig. Okay, så siger vi det. Var det mig? Mm. Okay. Hej. Ja, lad Google bare tage mig. Ja, ej, det må du ikke, fordi så børnene bliver helt søsyge derhjemme. Hvorfor siger jeg ikke? Det gør de da. Sådan her. Se, så har vi ligesom den ene gren klar. Yes. Så skal vi have gjort den anden gren klar. Og jeg tænker herovre på denne her gren, og den er ellers også flot, den farve der. Godt være, at vi gerne vil have lidt af den for den her også. Her kom du til at skubbe igen? Yeah. Ja. Uh-huh. Sådan. Sådan, jeg kan godt gå der. Mhm. Nej. Tænker jeg på denne her. Leia, er du sød at være stille nu, mens vi filmer det her? Børnene kan slet ikke høre, hvad jeg siger. De kan kun høre, hvad du siger så. Jeg kan helt sød. Det kan godt være, de bliver helt sød, siger så. Se her. Så vikler jeg igen her. Og nu var der jo sådan en knast her på min. Og den tænker jeg faktisk lige, at jeg vil dekorere lidt. Altså ligesom forskønne noget af det, der ikke er det skønneste. Jeg har også en knast her. Har du også en knast på din? Og her er en lille og en stor. Så tænker jeg, kunne man gøre noget her for at gøre det her sådan lidt ekstra fint? Hvorfor siger man det knast? Det hedder det, tror jeg. Og så kan det godt være, der sidder en derude, der er rigtig god til sådan noget med træer, som der så siger, det hedder noget andet. Og så lærer jeg noget nyt. Men det er der, hvor grenen gror ud, hvis der er grene i et træ. Sådan der. Nu tror jeg, jeg vil have den her perle her på. Den her flotte perle, den vil have på her. Jeg vil have den her. Mhm. Og se. Nu er jeg lidt i tvivl om jeg har nok til at binde med. Kan jeg huske tricket med lige at lægge pegefingeren henover, så man kan stikke enden ind under? Det gør jeg lige en gang mere her. Og her hvor jeg bare binder de her meget små knuder her. Nej, kan du huske, hvornår jeg har sagt, at jeg vil hjælpe dig? Når jeg er færdig med den her, så vil jeg hjælpe dig. Jeg er nødt til at filme den her, mens vi har god dagslys, ikke? For ellers så bliver det ikke så godt. Her der kan jeg mærke, at knuden den let kan gå op, så derfor så går jeg lige ind, og så sætter jeg bare lige en lille bitte klat lim. Sådan der. Og kører min tråd henover. Sådan. Så sidder den der og er vældig fin. Hvordan skal den sådan her i stedet for min gren nu? Jeg kunne også gå ind og sige, at... ja, skal jeg hjælpe dig med at tage den igennem? Det kan du godt se. Det var svært, ikke? Så du, jeg gjorde det, så tænkte du, det ville jeg også have. Sådan der, at jeg synes, den her trækugle her, den er måske lidt kedelig. Og så har Maja, Leia, vi har lige sådan noget glimmer her, tilbage fra jul, noget glimmer lige. Så kan jeg lige gå ind og male den lidt. Vil du også male glimmer på din? Det tænkte jeg jo nemlig nok.
Se, jeg maler lige to dutter mere på den her. Jeg skal lige have lidt mere glimmer på. Nu skal du huske, at du ikke har nogen klud, og at du ikke har forklæde på. Så du skal være lidt forsigtig, når du maler. Jeg kan min nye. Skal du have dit nye forklæde på, som du har fået i julegave? Ja. Okay. Hej, det vil jeg godt. Okay, så pauser jeg lige videoen her et øjeblik. Og imens at det her det ligger og tørrer, inden jeg kan arbejde videre på den her pind her, så den her pind, det er den, der ligesom skal hænge ned, og der vil jeg have en masse, der hænger ned fra. Og det bliver både sådan garntråde, det bliver lidt bånd, og det bliver lidt tyl, sådan her. Og jeg har mit tyl her. Noget tyl, det kan man simpelthen gå ind og trække i. Og så lige få sådan nogle flossede ender her. Sådan. Sådan. Så starter jeg med at binde det på. Tyl, det er sådan noget, der rigtig gerne vil hænge fast i alt muligt andet. Så det kan godt være sådan lidt vanskeligt at samarbejde med. Her kan man også bare bruge stofstrimler. Eller gavebånd. Eller sådan noget bastsnor. Man kunne bruge alt muligt, og man kunne sætte fjer i her for neden. Men vi har været ude at gå, og vi fandt ikke nogen fjer. Så vi har bare én fjer. Det tænker jeg måske er lidt sølle. Og bruge. Så vi binder alt muligt andet i vores drømmefanger i den fjerde. Det er jo ikke en rigtig traditionel indiansk drømmefanger, det her. Det er mere bare som en håndværker, design, billedkunst inspireret drømmefanger, hvor det bare handler om at pynte og have det sjovt og måske sidde og nå sådan lidt et meditativt flow. Nu vil jeg også spinde noget snor i, men det jeg vil gøre med mit snor, prøv at se her. Da jeg lige vikler 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gange her om min hånd. Sådan der. Så går jeg ind og klipper. Er du høj? Det vil jeg lige om lidt. Nu skal jeg lige lave den her færdig. Og denne her sag her. Den klipper jeg op hernede i bunden. Sådan der. Tag en af snorene, ikke dem der er korte, men tag en af snorene og binder heroppe for oven. Du kunne også male en grænkålskat. Det kunne være flot. Hvis du maler en grænkål med glimmer på. Så bandt jeg en knude rundt om her på midten. Jeg kan binde en grænkål. Jeg kan ikke binde en grænkål på, men du kan male den først, og så kan du binde den på bagefter. Oh. Så det er en god idé at male sin grænkål først, og så kan vi binde den på bagefter. Sådan der. Og så tager jeg fat her i knuden. Og så kører det hele ned her. Og så tager jeg igen en tråd. Og binder rundt om. Sådan 2-3 gange. Binder stramt. Er der nogen, der kan gætte, hvad jeg laver? Nej. Kan du ikke gætte det? Jeg laver en lille kvast. Det, der på engelsk hedder en tassel. Sådan der. Nu klipper jeg så lige her. Og så vil jeg gerne have bundet denne her. Den vil jeg jo gerne have bundet på her et eller andet sted. Måske her. Måske faktisk her i midten, tænker jeg, var et godt sted at gøre det. Så jeg har sat
snor igennem her. Så tager jeg lige min nål og tråde. Men Ude Børnehaven maler vi også på grænkål. Maler jeg også på grænkål ude i børnehaven? Ja. Det bliver også så flot. Syder jeg lige en perle på, det synes jeg kunne være ret fint. Jeg Det er rigtigt, vi havde jo sådan en malet grænkål hængende i jorden, som du havde lavet. Mm, og så når jeg skal binde rundt om min gren nu her, så i stedet for at vikle og binde rundt om min gren, går jeg faktisk bare lige ind her og slår sådan en dobbeltknude her. Sådan der. Så kan den bare hænge her. Sådan. Og den kunne sagtens have været tyndere, den kunne sagtens have været tykkere. Det spiller ingen rolle, og håret her på den, det kunne have været kortere. Det bestemmer man helt selv. Det er der ikke nogen regler for, hvordan det skal se ud. Men det jeg tænker, det er, at nu har jeg jo malet de andre her med glimmer, så det kommer jeg nok også til at male den her med lidt glimmer. Kommer nok også til at sætte lidt glimmer på, på grænkålen. Så havde jeg noget af det her bånd her, som jeg synes, der ville være flot til også. Sådan noget her. Der går jeg ind og klipper et stykke her. Den var ikke meget bedre, men lidt bedre. Men det jeg vil her, for jeg synes, det er lidt bredt bånd, der jeg faktisk lige klipper det igennem her på midten. Og det gør jeg bare lige så forsigtigt. Så hvis I synes, at det bånd, I har fundet, det er for tykt, så kan man godt sådan meget forsigtigt klippe det igennem på midten med en god saks. Sådan der. Yes. Prøv at se her. Skal der komme til hende? Det kan godt være, at den her den skal stusses lidt, at den er for lang, men det har jeg ikke besluttet mig for endnu. Og det kan også være, at jeg binder den her højere op. Det kan jeg gøre, så jeg kan justere det lidt undervejs. Sådan der. Jeg vælger også at lave det her lille bånd her. Det vælger jeg også at lave om til sådan en kvast, en tassel. Og jeg har bare bundet noget garn i her. Nu er det tilfældigt, at det næsten har samme farve. Det behøvede det overhovedet ikke at have. Sådan der. Jeg kan love for mamma. Det vil jeg lige om lidt, skat. Jeg bliver godt nok flot, din grænkål. Sådan der. Nu blev det her lige lidt jukset. Det er okay. Jeg starter med at binde den fast, inden jeg gør den til en kvast den her gang, for jeg vil have den bundet stramt til her. Og jeg vil faktisk også have det her bånd, eller det her garn her, til at være lidt synligt omkring pinden. Så jeg vikler lige et par gange rundt her. Og nu har jeg gjort det. Den anden vikler jeg den anden vej. Det smarteste er at vikle hver sin vej rundt. Hvis man kommer til at vikle samme vej rundt med garnet, så er det utrolig svært at skal slå den her berømte knude bagefter. Det bliver flot, skat. Det kan godt være, at den kommer til at skal ligge og tørre, inden vi kan binde den fast, ikke? Hvad skal jeg gøre? Åh ja. Sådan der. Ind. Er det fordi, den skal males om på den anden side også? Sådan. Så kan du bare tage den sådan her og så male den. Nå, du vil gerne have, at jeg gør det for dig. Sådan. Det vil jeg faktisk ikke nu, men nu kan den ligge hernede i og lige ligge og tørre lidt.
Og så kan du gøre det lidt igen senere. Og så sætter jeg lige lidt af det her glimmerværk, jeg fik på fingeren. Det sætter jeg lige fast på den her. Mor, må jeg godt gætte den nu? Ej, det tror jeg måske godt kunne gå hen og blive noget griseri, tror du ikke? Prøv. Hvor er grænkålen ven, der kan få gennem på det? Ja. Hvor er vi skulle have taget en stofsakse det her i stedet for en papirsakse? Prøv at bruge med den store. Sådan. Jeg prøver lige med den store her. Og så var det jo, at jeg skulle bruge noget af det her garn. Synger du? Ja. Hvad synger du? Der synger Y&I. Sådan der. Har du på bukken? Kan I lide sig? Okay. Så jeg vikler lige to gange rundt om båndene her, inden jeg slår en knude, for ligesom at have lidt ballast på det. Mor, det sidder fast. Leia, nu snakker jeg med børnene igen, så kan jeg ikke lige snakke med dig, vel? Sådan. Og så er det jo, jeg gerne vil have den bundet fast herover. Jeg vil slet ikke bestemme noget om, hvad farver du bruger, eller hvad for nogle materialer du bruger, eller hvordan din drømmefanger kommer til at se ud. Der er dog alligevel nogle kriterier. Det er, at der skal være noget, der ligesom hænger og flander ned fra den, ligesom der er her. Jeg kan godt se, at du har lidt i problemer nu. Og det her, det kan vi simpelthen... Sådan. Nu skal den ligge og tørre, og nu konfiskerer jeg limen. Sådan. Og det næste kriterie, det er, at der ligesom skal være nogle pinde, der er bundet sammen. Eller måske du har fundet en rund ring, du kan lave dem på, eller noget andet, at du laver den på. Jeg har set, hvis man går ud og kigger på Google og på YouTube, så har jeg set nogen, der har brugt en kaptalærken, som de har klippet ud i midten. Jeg har set nogen, der har lavet det ud af sådan en rotary-skabelon. Du har svært ved at koncentrere dig nu, hva' Leia? Du har også klaret det godt. Og ja, så har jeg set en masse forskellige metalringe, som det er blevet lavet med. Hov, nu kom du lige til at skubbe igen, tror jeg. Mor, må jeg godt forbi? Ja. Sådan der. Mor. Du kan ikke komme over på den anden plads lige nu, fordi du kan ikke komme forbi kameraet. Jeg prøver at... Ja, gå den anden vej rundt om. Sådan der. Så, nu skal det her ligesom lige ligge og tørre. Og så skal jeg binde den her sammen. Og skal beslutte mig for, om der skal være en lille dekoration hernede. Nu skal du lige vente et øjeblik, mens jeg snakker færdig. Kan du vente 2 minutter mere? Om jeg vil have lidt mere hernede, eller der skal males lidt på, om der skal bindes noget på. Det bestemmer jeg mig for, og skal nok vise, hvordan den færdige den ser ud.